Så er der COC Channel, og i dag har vi haft logistikmøde, og vi har snakket lidt om, hvordan og hvorledes. Vi er kommet frem til, at man skal bruge walkie-talkier for at afvikle et City of Cities. Jeg synes, det er sejt, men jeg forstår mig ikke på det, men de er virkelig seje. Og de kommer i sådan en kejserfed kasse. Det er lidt... Ja, den kunne man ikke lukke. Men de er ret seje, se. Roger. Udover det har vi snakket om Rollespil.dk, vores billetsystem, og hvor man tilmelder sig. Og så har vi fået en mail, om vi ikke lige kan fortælle, hvem det er, der laver City of Cities. Det er sådan, at City of Cities bliver lavet i samarbejde mellem foreningen Babylon og Rollespilsfabrikken. Og så er vi 4 ildsjæle, som bare ikke vil stoppe med det postpolitiske. Det er blandt andet mig. Men udover det, så er det også min gode kammerat Joachim Dittmann, som er vores tech-guru. Det er ham, der sørger for, at hjulene kører på Rollespil.dk og vores check-in-system. Udover det, så er det også ham, der holder tøjlerne fast på vores økonomi, hvilket er ret stenet, for ellers er jeg siddet i et bord lige nu. Udover Joachim, så har vi Joyce, som er vores smukke og dejlige game mechanic darling. Det er ham, der sørger for, at rollespil bliver sat i højsædet, og plodsene kommer ud til alle spillerne. Udover ham, så har vi vores logistikmaster, Daniel Larsen. Det er Daniel, der sørger for, at al logistik bliver sat i værk, og at crew bliver holdt i ørerne, og det hele bliver sat op, og alle kommer ud i biler. Så har vi mig selv. Det er et smukt billede af mig, der spiser en frityrestegt cheeseburger fra City of Cities 1. Og vores Berner. Jeg står for markedsføring og for at være en øjle på den danske scene. Det fik jeg at vide, jeg skulle sige. Hvad har vi mere lavet i dag? Jo, ja, det er rigtigt. Jeg har fået den her top seje fyr på mit skrivebord. Hvor er han? Kan man se ham? Fuck er han? Og der er han. Der. Han er rimelig sej. En hell fuck. Men vi mangler et navn til ham. Jeg synes, at Boing Junior er lidt klamt navn, for det sådan ser jeg ikke ud. Men til gengæld, så har vi en konkurrence. Den, der kan finde på det fedeste navn, han eller hun vinder bøger. Mega fede bøger omkring arrangørchips og eller scenariebogen. Det er 2 af de fedeste rollespilsbøger, vi har i Bifrost, der forklarer lidt om, hvordan arrangerer du et scenarie, og hvilke scenarier har der været arrangeret i Danmark, hvis du også kunne få lyst til at arrangere et scenarie, ligesom City of Cities. Det du gør, det er, at du går ind på vores Facebook-page, så skriver du dit forslag til et navn, nogle billeder af den her lille guy her, This Little Beast, og så kan folk stemme på navnet, og det navn, der får flest stemmer, vinder de her toplækre bøger. Det var alt for i dag, og Allan, der var den.